Hej og velkommen her til Hyggeunkel, hvor jeg nu vil prøve at pakke et spil Time Out op. Så kan du se, hvad der er nede i æsken, og så kan du bedre selv danne dig en mening om, det måske kunne være spillet for dig. Hvis du er til quizspil, så synes jeg i hvert fald, at det er værd at overveje Time Out. Nu skal du prøve at se, jeg åbner kassen, og så det første, jamen det er den her tidtager. Det er sådan det helt centrale i spillet, det er dem, man ligger inde midt på bordet. Ikke? Og jamen der er to knapper på. Til hver spiller, og så skal der fire batterier. Det kommer vi til, fordi er selvfølgelig også med i æsken. Så er der nogle spilleregler her. Og det er en hurtig omgang. Det er ikke noget avanceret spil at komme i gang med, men det er quizspil jo også sjældent, kan man sige. Som du kan se, jamen, så er der jo en masse kort med. Alt i alt 3200 spørgsmål finder du med i æsken, så der er noget til både lørdag og søndag, det vil jeg da sige. Og måske endda også weekenden efter. Og så er der en terning, som man slår med, så man kan vælge kategori. Både til sig selv og den næste og alt muligt andet. Og så var der så de her batterier. Og det er faktisk det. Køb det her hos Hyggeunkel.